Jeg er så målermanden! Ja, jeg kunne allerede mærke det! Fantastisk! Altså, jeg kunne mærke, da jeg kom ind igennem tæppet og sagde, jeg er målermanden, så var det som om, at hele teltet ligesom rykkede frem i stolene. Er det målermanden? Ja, det er det. Send videre. Nu er han der. Det er det, vi er kommet for. Skal vi have målinger? Ja, det skal vi. Nej, hvor er det dejligt. Hvad skal vi gøre? Skal vi lave bølge? Vi venter. Og det er så dejligt at mærke. Det er så dejligt at mærke en sådan interesse for målinger. Sådan har det bestemt ikke altid været. Det var der indrømmer sig. I starten, når jeg kom ind i de første år som målermand her i Cirkus Nemo, så gik folk faktisk, det gider vi ikke. Målinger, det rager os. Men nu kan jeg jo se, hvor stort og populært det er blevet. Jeg kan også se her, at der er kommet endnu flere mennesker i teltet her efter pause. Altså, det er allerede... Det rygtes, at målingerne først er efter pause, og der er simpelthen mange, der vælger at sige, vi gider ikke at se alt det andet, vi vil bare have målinger. Hvornår er der målinger? Efter pause. Godt, så kommer vi der. Altså... Og det er jo altså fantastisk, at noget kan blive så populært på så få år. Og jeg kan se, når jeg lige kigger rundt, at der er mange nymålere her i aften. Folk, der skal have deres målerdebut, og tænker, hvad er det? Hvad er det nu, han skal? Hvad er en måling? Vi har hørt om det, men hvad er en måling? Det er jo et spørgsmål, jeg er blevet stillet mange gange. Hvad er en måling? Ja, mange gange. Altså, nogle gange har jeg blevet... Ej, jeg har stillet mig selv spørgsmål en gang. Altså, hvad er en måling? Og dertil, der svarer jeg altid, en måling, det er tal. Altså, det er tal. Det tænker man jo ikke lige på, at en måling er tal. Ja, det er tal. Altså, jeg har her mit målerbånd, og der er der en masse tal på. Og det vil sige, hvis jeg river ud i målerbånd, stopper det. Hernede har jeg tallet. Det er facit på måling. Jeg har ikke noget at klappe af, det er bare en interessant oplysning. Altså, man tænker, hvad sker der lige der? Er det facit på måling? Ja, det er det. Det er jo ikke noget, man går og tænker over til hverdag. Er det en måling? Ja, det er en måling. Kom der et tal? Ja, det gjorde der. Altså, jeg kan trække ud et eksempel. Så siger jeg 49, så er målingen 49. Det var et eksempel. Det var et eksempel. Der kunne jeg godt mærke, at der var nogen, der allerede sagde, tænkte, når der kom den første måling. Nej. 49, det var bare et eksempel. Jeg kunne have sagt et hvilket som helst andet tal. Altså, jeg kunne have sagt, ja, så kan jeg ikke lige komme i tanke om et tal, men altså... I forstår, hvad jeg vil hende. Jeg kan også se, at der er rigtig mange amatørmålere i aften. Jeg kan se også den herre der i den blå skjorte, han har jo fulgt mig næsten på alle forestillinger hele sæsonen. Altså, der er simpelthen, der er nogen, der går så meget op i det, at de kommer. Normalt plejer de også at have et målerbånd med, men det har de ikke. Det er blevet meget populært at måle med. Altså, der er mange, der måler med. Kan vi måle med? Ja, det kan vi godt. Nej, hvor dejligt. Vi måler med i dag. Altså, det er, og i den her der, han har virkelig set mange af mine shows. Det er dejligt at se dem igen her i aften. Tak skal I have, Jeg ved også, at der er mange, der begynder at samle. Der er mange, der begynder at samle på målinger. Der er mange, der begynder at samle. Der er deres målerhæfter med, så er de målingerne strædet ind. Og der vil jeg skynde mig at sige, hvis man sidder med sin målerhæfte her i aften, og har to ens målinger, så byt da den ene væk! Råb op efter show, er der nogen, der vil bytte en måling? Og hvem ved, måske så et ægtepar, der bytter med en andet ægtepar, og bliver gode venner i aften, eller måske fejrer jeg sammen næste år på Tenerife. Altså, det er stort det her. Man tror bare, at vi skal se nogle målinger. Nej, det er måske venskaber, der bliver knyttet i aften, altså. Det breder sig som ringe i vandet, det her målinger her. Det er en bevægelse, der er sat i gang. En folkebevægelse. En målerbevægelse. Nej, hvor er det spændende. Kommer der mange målinger? Ja, det gør der. Altså, jeg kan også allerede se jer sidde i kantine på arbejdsplads i morgen og sidde med kollegaer, og pludselig så siger I 121. Og kollegaen siger, hvad skal jeg lige lære, altså? Hvorfor siger du 121? Nej, det var en måling, jeg hørte i går aftes. Og så er der en samtale i gang. Altså, kan I godt se det? Nå, hvor hørte du den hen? Den hørte jeg i Cirkus Nemo. Nej, jeg er Cirkus Nemo i byen. Ja, det er alt der. Der kan man få billetter. Nej, det er godt nok svært. Jamen, kan man? Ja, hvis du skynder dig. Ja, hvordan skal man få dem? På billetnet? Ja, på billetnet. Kan du telefonnummeret? Ja, det kan jeg. 70 15 65 65. Altså,